Thurøgade i Aalborg. There is interesting news in The Guardian today. HHX på 3. år. Fordi news, det er utælleligt. Min far, han er post. Han er udlært smed på Aalborg Værft. I Christian Nielsens familie er der ellers ikke tradition for, at man bliver student. Og min mor, hun er bankassistent i Spar Nord. Men sønnen vil mere. Jeg håber at blive noget direktør eller inden for noget shipping. Samme mønster tegner sig for mange andre elever her på Handelsgymnasiet HHX. Vi åbenbart er attraktive for dem, der kommer fra ikke-akademisk miljø, i hvert fald i højere grad end de andre studentereksamener. Christian Nielsen har forsøgt sig med både det almene og tekniske gymnasium, men Handelsgymnasiets mere erhvervsrettede undervisning passede ham bedre. Man har nogle fag, som er mere målrettet mod det, man gerne vil blive, og det interesserer mere mig i hvert fald. It's a book which will interest people from all walks of life. Vi opfylder også en eller anden samfundsforpligtelse ved at sørge for, at folk, som måske ikke normalt vil tage en studentereksamen, de kommer igennem hos os. Mange af eleverne skal lige vende sig til et mere akademisk sprog, end de er vant til. Altså, det var svært i starten, i og med, at jeg ikke kommer fra sådan et hjem, hvor vi bruger sådan en masse fine ord og sådan ting. Så der var en masse ting, når jeg skulle læse det herude, og så kunne det godt være lidt svært at forstå det i starten. Men den hurdle kommer de hurtigt over, og så er alle muligheder åbne. Hvis man kommer fra et ikke-akademisk hjem, er man måske ikke opmærksom på, at man kan mere, end det sådan lige umiddelbart syner. Og det vil sige, at man vil være i stand til at få nogle evner og bruge nogle evner, som man ellers ikke kender til. Mange elever går videre på universitetets økonomiske uddannelser. Christian har søgt et job som trainee ved et stort shippingfirma. Min far, han ser det nok lidt som sådan, at han vil gerne have, at jeg bliver det, som han ikke selv blev. For han har jo også evner til det, men han var måske bare lidt for doven i skolen.